En af de mange fordele, der er for detailvirksomheder inden for videoovervågning og især videoanalyse, er, at det muliggør løsninger som f.eks. people counting. Altså løsninger, hvor man kan tælle, hvor mange kunder, der går ind i butikken og ud af butikken. Og det kan man anvende til at optimere både driften og bemanding i sin virksomhed. En af de store udfordringer, der er for detailvirksomheder, er udfordringer med svindel. Ved at koble videoovervågning og videoanalysen sammen med point of sale systemet, kan vi foretage kontrol af de transaktioner, der finder sted, og dermed reducere risikoen for svindel. Værdifuld data fra videoovervågningen leverer i det her eksempel et godt overblik til detailvirksomheden over de antal af kunder, som der har været i løbet af dagen, og hvilke dage, der har været især travle i forhold til andre dage. Aggregerer man data på den her måde, kan man bedre give et overblik over antallet af transaktioner, sammenholdt med den fodtrafik, der har været, og på den måde optimere driften, bemandingen og skabe en langt bedre kundeoplevelse for de kunder, som kommer i virksomheden. Heatmapping er en af de oftest anvendte løsninger inden for videoanalyse til detailvirksomheder. Uanset om man har en enkelt lokation eller en kæde af flere butikker med mange lokationer, er heatmapping et godt redskab til at skabe et visuelt overblik over, hvor kunderne befinder sig i butikken. På den måde kan virksomhederne potentielt øge deres omsætning, optimere deres butiksindretning og skabe en bedre kundeoplevelse for deres kunder. Vil du også gerne have data, der rent faktisk kan være med til at optimere driften i din detailvirksomhed? I dag kan videoovervågning levere data, og ikke bare data kan levere værdifuld dataindblik i, hvordan driften af din virksomhed fungerer. Videoovervågning handler netop i dag om meget mere end bare sikkerhed.